This episode is the pilot. It's not the pilot episode, it's an episode about a pilot. So I suppose it is technically a pilot episode, though it is not the pilot episode, though it is called the pilot. So now everything's clear. The actors are prepared. The stage is set. Please enjoy the pilot, not the pilot. Velkommen til 20. episode af I Kassen Talks. Mit navn er David Bjerre, og det her det er som altid showet, hvor vi laver ting, der ikke er deciderede filmanmeldelser. I den her episode, jamen, vi skal snakke lidt om, hvad der er sket de sidste par uger. Nej, ikke sådan noget crap om Ukraine, fordi det er for fucking deprimerende. Vi skal snakke om film og serier, jeg har set de sidste par uger. Og vi skal hive fat i en film, vi har anmeldt tidligere med lidt uddybende ekstra materiale snak, om jeg så må sige. Og så skal vi snakke lidt Oscar news, fordi der er jo mindre end en måned til det store Oscar show, og der er kommet et par kæmpe nyheder ud for nyligt, som ærligt talt er lidt chokerende. Så dem skal vi hive fat i, og ja, det kommer lidt senere. Men vi starter altså, hvor vi altid plejer at starte, om jeg så må sige, med lidt af det stof, jeg har set i den sidste periode mellem dette show og forrige I Kassen Talkshow. Det gør vi lige om et øjeblik. Romeo. Oh, Romeo. Wherefore art thou, Romeo? Deny thy father and refuse thy name. Or, if thou wilt not, be but sworn my love, and I'll no longer be a Capulet. Shall I hear more? Or shall I speak at this? 'Tis but thy name that is my enemy. Thou art thyself, though not a Montague. What's Montague? It is not hand, nor foot, nor arm, nor face, nor any other part belonging to a man. En af de film, jeg har set i den sidste tid, som jeg altså ikke kommer til at give en rigtig anmeldelse her i showet, det er Romeo og Julie fra 1996. Den satte jeg mig ned og så her for nylig og hyggede mig med en, var det en fredag eller lørdag aften. Og det er jo Baz Luhrmanns Shakespeare-filmatisering af det klassiske stykke, og det var et fantastisk gensyn. Jeg har jo altså anmeldt den her film før. Det gjorde jeg i WD's Definitive DVD-podcast i vores DDX-show, vores 10-års jubilæumsshow. Der fik den en god anmeldelse, så der er ikke rigtig nogen grund til at hive fat i den igen. Men jeg blev bare lige nødt til at nævne den, fordi Romeo plus Julie er Juliet er... den skal jeg se noget oftere, fordi det er simpelthen så fantastisk en film. Den visuelle stil i den film er så overlegen, og jeg vil ønske, der var flere film, der kunne få fat i den der vilde og frodende energi, der er i den der film. Der er både i klipningen og lyddesignet og billederne og sådan noget. Jeg vil ønske, der var flere film, der benyttede sig af den super cool stil, som Baz Luhrmann han bor i Romeo og Julie. Og derudover så er det jo en bedårende teenagefilm, 90'er teenfilm, fordi man har jo altså den her, hvad hun knap 17 år gammel og sådan noget, Claire Danes, da hun laver filmen, og Leonardo DiCaprio, der jo ligner en lille knægt, og de er simpelthen så nuser sammen, de er overhovedet ikke til at stå for. Og derudover så er det en fuldstændig gennemført genial Shakespeare-filmatisering, som virkelig formår at tage originalmaterialet og transformere det til noget nyt, moderne, vi kan bruge i vores tid, mens man holder fast i kernen af historien. Altså, Romeo and Juliet fra 1996 er et mesterværk, og det er en af de her film, hvor når jeg sætter mig ned og genser den, så siger jeg, at jeg bliver simpelthen nødt til at gense den her film noget oftere, for den er så fantastisk. Så... ja, det synes jeg bare lige, jeg vil nævne. Så hvis man leder efter noget awesome at se, og i 90'er filmhumør, så er det værd at tjekke den ud i hvert fald.
En anden ting, jeg også fik set her i den forgangne tid, det er en, en film-ish ting, der har stået på min hylde i meget lang tid. Den er også fra 90'erne, den er fra 92, og den hedder Ghostwatch. Og det er faktisk ikke rigtig en film, det er sådan lidt en special. Den blev sendt på tv den 31. oktober 1992 på BBC, og så aldrig siden, apparently, fordi seere gik fuldstændig amok over dem. Det som Ghostwatch er, det er præsenteret som et live tv-show fra The Most Haunted House in Britain. Og bare lige for at minde om, altså den er fra 92, det vil sige, den er før Blair Witch Project, den er før Paranormal Activity, der er andre film, der har leget med live-formater og hjemmevideooptagelser og den slags, så det er ikke fordi, det er den første, der gør det, men den måde, som det bliver gjort her på i Ghostwatch er fantastisk. Det bliver simpelthen præsenteret, som om det er et live tv-show special. Vi er i et studie, hvor den dybt respekterede Michael Parkinson, han er vært, og han spiller jo simpelthen en rolle, han spiller værten på det her show, men han ser ud, som han gør, når han ellers laver interviews, og så sidder han og interviewer en paranormal expert og sådan noget, og så går man live til det her lille hus på en eller anden tilfældig vej i England et sted, hvor der er en familie, der er blevet plaget af poltergeist, og nu skal man så live vise på tv, at de er plaget, og det er så Craig Charles blandt andet, Lister fra Red Dwarf, der er en af de live værterne der. Han er sådan, det skal nok blive cool her. Og så er der en anden vært, som er inde i huset og skal overnatte sammen med familien, der er plaget af den her poltergeist og totalt freaker ud. Og okay, jeg indrømmer, der er måske nogle ting, der virker lidt gammeldags ved Ghostwatch nu om dagen, men det er super ballsy. Og tænk at forestille sig, at man har siddet der i 1992 og set det her og tænkt, nu skal jeg se et live tv-show med ham, den rare Michael Parkinson, og så går det fuldstændig amok med mærkelige ting og skygger, og er der en eller anden ghostly presence, der haunter den her familie og sådan noget, og det er helt vildt sjovt, og de kører ikke igen fuld gas i den her halvanden time, som Ghostwatch var, og det er fantastisk. I tidens morgen så kom den ud på en DVD, det her show, med ekstra materiale, hvor der var kommentarspor med instruktøren og forfatteren og sådan noget i stil der. Den kunne jeg desværre ikke få fat i, så jeg har bare fået fat i den bare bones DVD, men hvis man falder over den der, enten den her almindelige DVD eller den special edition DVD'en, så slå fast og fat i den, og hiv fat i den og se den, fordi det er super fedt. Meget anderledes og godt flashback til 90'erne igen, og igen, altså britisk tv fra 90'erne, og det har sådan en form for seriøsitet, og så bliver man kastet ud i sådan en ghost-historie der. Ej, det er super fedt. Ghostwatch fra 1992, den kan anbefales. Noget, jeg også fik set i en forgangne tid her, som jeg ikke kan anbefale, det er Texas Chainsaw Massacre. Remaket, rebootet, sequel rebootet fra 2022, som altså kom her premiere på Netflix, som de opkøbte, fordi der åbenbart var ikke nogen, der gad at sende den ellers. Og den fik jeg fanget her for nylig, og jeg overdriver ikke, når jeg siger, at det er den største omgang lort, jeg længe har set. Det er simpelthen en af de dårligste film, jeg har set meget, meget, meget længe. Manuskriptet er det mest ulogiske, usammenhængende, dårligt forklaret vås, og instruktionen af tonen, det var skuespillere, er forfærdelige. Og altså, seriøst, det er sjældent, jeg kan sige det så tidligt på året, men det bliver muligvis årets dårligste film, Texas Chainsaw Massacre fra 2022. Når vi laver nye toplister i starten af 2023, så er det muligvis den film, der er på toppen af bundlisten, fordi den er for færdig. Jeg er næsten ikke ord for, hvor talentløs den film er. Og det er lige ved, jeg er fristet til at gense den, bare så jeg kan flå den i stykker i en anmeldelse. Men det tager så lang tid at lave en i kassen anmeldelse, så jeg ved ikke rigtig, om jeg gider op for tiden på det. Men fuck, den var dårlig. Holy crap. Men ja, sådan er det. Men ja, måske den får en anmeldelse en dag, hvis jeg bliver i humør til det. Det kan også godt være, at den ikke gør. Men lad os vende os opmærksomheden mod noget andet, end det, jeg har set i den forgangne uge. Lad os, den forgangne periode. Lad os vende opmærksomheden mod noget af det, som jeg har lagt op i forbindelse med i kassen showet. Fordi fidusen er jo, at vi nærmer os Oscar, og
som jeg nævnte, og jeg har altså fået anmeldt et par Oscar-nominerede film, som er smidt op på showet som del af med gode, rigtig store anmeldelser. Jeg har fået anmeldt House of Gucci, som ganske vist kun fik én nominering, var den bedste make-up og hår, og den var ikke så fed. Så fik jeg anmeldt Flugt, som jo altså er Danmarks bidrag, den historisk rekordnominerede film allerede nu, som var fantastisk. Og jeg fik også anmeldt Nightmare Alley, totalt undervurderet film. Og de anmeldelser er lagt op nu. Og i optagende stund, så har jeg ikke lagt flere ud, men muligvis, når det her show rent faktisk kommer ud, så er der endnu en Oscar-nomineret film, der er lagt op i feedet. Men hvis jeg ikke når det, så vil jeg ikke tisse for meget. Så sådan er det. Alright, fair enough. Og husk nu, hvis man går ind på ikassenshow.dk, så kan man altså gå ind på keywords derovre i venstre side af sitet, i skrivende stund i hvert fald, og så kan man simpelthen klikke på det keyword, der er Oscar 2021, og så får man en liste over de film, jeg har anmeldt, der er Oscar nomineret i år. Det kan man benytte sig af, plus links til de i kassen talkshows, hvor vi har snakket Oscar selvfølgelig. Så sådan er det. Alright, nok om sniksnak om hvad jeg sådan har siddet og set og lagt ud anmeldelser i den sidste periode her. Lad os gå i gang med det der Oscar-halløj, det der Oscar-news, som jeg snakkede om, der var super revolutionerende. Det bliver så starten på nyhedssektionen nu her. Oscar News, here we go. Der er et par Oscar-nyheder, og vi tager dem i stille og roligt fra en ende af. Og det gør vi nu. Yes. Hello, am I on? Yes, you're on BBC One's Ghost Watch. Now, what do you want to tell me about? We've got this big glass table. My husband just rested one finger on it, and it exploded. Glass everywhere. His face and hands were cut. There's blood on the wallpaper. The ambulance has just gone. My children are frightened. Why are you doing this? Now, look, I'm sure your children are in shock. I also ought to say, I think it's high time probably your kids were in bed. I mean, it is past the 9 o'clock watershed, isn't it? That's it. That's just it. They won't go to bed. I can't drag them away from the TV. I tell them to look what time it is, but the clock still shows 9:30. Excuse me, have all your clocks stopped? I don't know what's going on. They won't take their eyes off the set. Blood. Den første af vores Oscar-nyheder er rimelig stille og rolig og tilforladelig. Det er jo simpelthen bare, at den 15. februar, der annoncerede Oscar-akademiet, at der simpelthen er værter på årets show. Eller de annoncerede specifikt, hvad værterne var på årets show. De har jo annonceret tidligere, at der skulle være en vært i år. Og efter de har kørt i 3 år uden værter, så skulle der altså komme en vært på i år. Og det bliver så åbenbart ikke bare én vært, det bliver simpelthen 3 værter. Og det er Regina Hall, Amy Schumer og Wanda Sykes. Skuespiller og instruktør Regina Hall. Komikeren Amy Schumer, og komikeren, kan vi også kalde hende, er hun vist også, hun er vist også skuespiller, ikke? Wanda Sykes, hun er lidt af det hele. Og det er Amy Schumer vel i virkeligheden også. Men det er så de 3 kvinder, der skal være værter på årets show. Og så har man jo tækket i hvert fald en hel del af de her woke boxes der med, at der er 2 mørke kvinder, og der er det er 3 kvinder i det hele taget, og det er jo altså meget fint. Så er akademiet rimelig på sikker grund på den front i hvert fald. Men derudover så er det en lidt besynderlig blanding af personligheder. Jeg kan ikke rigtig forestille mig lige nu, hvordan de her 3 forskellige folk skal spille sammen som værter. Men det kan godt være, at det giver mening. Altså, det er lidt nemmere at forestille sig, når der er 2 værter, sådan 2 personligheder, der skal pingponge op i løbet op mod hinanden. Men hvordan gør man det, når man har 3? Altså, der har jo været 3 værter før på showet. Sidst der var 3 værter på Oscarshowet, så var det i 1987, hvor det var Chevy Chase, Goldie Hawn og Paul Hogan. og det er desværre før min tid som Oscar-watcher. Jeg tror, jeg sprang på Oscar året efter, eller 2 år efter, tror jeg rent faktisk, jeg sad og så mit første live Oscar-show om aftenen, hvis jeg ikke husker meget galt. Og så jeg har ikke set det show, og det er nogle gange svært at finde nogle af de her ting i arkiverne, så jeg har ikke lige set noget med, men så, de 3 folk var altså værter. Chevy Chase, Goldie Hawn og Paul Hogan. Så
Så det gjorde før, men i 70'erne kørte man selvfølgelig også med adskillige værter. Der var helt op til 4 værter. Om de sådan sammen præsenterede show eller sådan noget, det er jeg faktisk ikke helt klar over. Jeg har ikke set nogen af de der klassiske 70'er Oscar-shows. Men altså, igen umiddelbart så vil jeg sige, at 2 værter virker som en bedre idé end 3. Men alt er bedre end ingen vært, så fair enough, at de prøver noget af akademiet. Det bliver meget spændende at se showet Oscar Night, for der er altså et række eksperimenter, og det kommer vi også til den næste nyhed, som gør det lidt spændende at se, hvordan det her show rent faktisk vil forløbe i løbet af aftenen. Og det bliver kedeligt, det gør det i hvert fald ikke. Og måske de her 3 kvinder, før omtalte nye værter her, de kan få lidt gang i det, og de er jo alle sammen sympatiske. Jeg kan bare ikke rigtig se, hvordan de skal fungere sammen. Det bliver vi alle sammen klogere på snart. Alright, fair enough. Men det er jo altså ikke kun værterne, 3 værter, der bliver specielt ved årets Oscar-show. Og det bringer os jo så til den næste store Oscar-nyhed, som må nok betegnes som lidt af en bombe. Tirsdag den 22. februar, der annoncerede Oscar-akademiet, at 8 af de 23 kategorier vil blive uddelt før showet, før liveshowet. Og lad os lige tage det først. Altså de her kategorier, som man har skubbet til pre-show, det er de 3 kortfilmkategorier, dokumentarkortfilm, live-action kortfilm og animeret kortfilm. Så er det bedste musik, bedste lyd, bedste klipning, bedste make-up og bedste production design. Det er de 8 kategorier, som ikke får lov til at være med i liveshowet. Og det var altså ikke første gang, at det blev luftet, at det her med, at der skulle være nogle kategorier, der ikke blev uddelt sådan live på Oscar Night. Og sidst ideen blev luftet, der blev den brutalt skudt ned, før den nærmest overhovedet blev, de nærmest var færdige med at sige sætningen Oscar Akademiet. Så de har altså gjort det på en anden måde den her gang. De har simpelthen bare annonceret, at det her kommer til at ske. Det er ikke sådan, måske kunne vi gøre sådan noget i den retning. Nej, det er bare sådan noget, vi gør det her. Og jeg har svært ved at forestille mig, hvordan det kommer til at forløbe i selve showet. Og jeg har svært ved at forestille mig, at det bliver godt. Fordi det bliver jo så et eller andet med, at en time før live showet, og det er nok klokken 5 p.m. i USA, det starter, så er det klokken 4 p.m., mener jeg det er, at det her kommer til at ske. Så har man simpelthen inviteret salen fuld af folk, og det, man prøver så at få alle de folk, der er med i forbindelse med de film, der er nomineret i de her kategorier, og så uddeler man priserne, de her 8 priser, til dem på den her time, før det rigtige show går i gang. Og så optager man det, og så klipper man det ned, og viser klip fra det i løbet af liveshowet senere på aftenen. Og så bliver sådan noget med, at de folk, der sidder i salen, de kan så tweete ud, hvem det er, der vinder, og så kan man se det live, online, før Oscar-showet går. Det bliver mærkeligt. Og det kommer til at ske, mens åbenbart, at der går stjerner ned af den røde løber, fordi de ankommer jo sådan i timen, før selve showet går i gang og sådan noget. Og jeg kan simpelthen ikke se, hvordan det her skal fungere på noget plan. Men alright, de har sikkert de har sikkert tænkt over det på en eller anden måde og lagt en eller anden plan, men lige nu, der virker det nærmest hjælpeløst. Jeg tror, jeg nævnte det i forrige år i forbindelse med, hvad man skal gøre ved Oscar. Jeg har foreslået sådan noget som, at man skulle lave en lille Oscar-aften. Altså det her med, at man dagen før det store show laver et mindre show, hvor man har alle de tekniske kategorier, kortfilm, dokumentarerne, fotografering, klipning, visuelle effekter, alle de der ting. Alle de ting, der ikke har stjerner med som sådan. Og man tager alle de kategorier, og så laver man en super fed, lille, mega nørdet filmaften, der ikke bliver lige så stor som det store show, men bare er for rigtig ærke Oscar-nørder. Man kan blive lidt mere sådan filmnørdet-agtig. Man behøver ikke at appellere så stort et publikum, og der kan måske være lidt mere våget komikere som vært, og man kan få lidt mere sjov ud af det, og folk kan få lov til at tale lidt længere, fordi det er ikke det store Oscar-show med de store reklamekroner i og sådan noget. Og så kunne man lave på store Oscar-night måske bare sådan de her 8-10 største kategorier, og så uddele dem der.
Det var mit forslag, i hvert fald tidens morgen. Jeg synes, det er en bedre idé end det her, men lad os se, hvordan det kommer til at forløbe. Men 8 kategorier på en time, det skal da stadigvæk gå rimelig hurtigt, skal det ikke? Men I don't know. Jeg synes, det virker mærkeligt. Men altså, ja. Yeah. Men fidusen er jo, et eller andet skal der gøres. Og fordi der skal gøres noget ved seertallene på Oscarshowet. Og det er... det er jo det, der er pointen med det her. Og det, der skal gøres noget ved seertallene, så, fordi Oscarshowet er afhængig af reklamekronerne. Og hvis der ikke er nogen seer til Oscarshowet, så kan man ikke score op for reklamekronerne, og så de her reklameblokke, man kan sælge, når Oscarshowet kører, de bliver ikke lige så gode og dyre, og så er der ikke så mange penge til ABC, der kører showet, og så er der ikke så mange penge til Oscar-akademiet, som skal bruge pengene til at styre hele deres organisation, fordi det er Oscarshowet er en af deres eneste store indtægtskilder. Så et eller andet skal der gøres. Men hvis der skal gøres noget ved de her ratings, så er det jo meget legitimt at lige kigge på ganske hurtigt, hvor slemme er seertallene på Oscarshowet egentlig blevet. Lad os lige prøve at tage et hurtigt kig på det. Now, brief as you can. What is your name? Stanton Carlisle. What year are we in? 1941. Good. What day is today? Wednesday, I think. Who's the President of the United States? Roosevelt. Very well. Now, as briefly as you can, are you a true medium? Yes, I am. Can you read minds? Yes, I can, under the right circumstances. Brief. Keep your answers brief, please. Now, are you in contact with the Beyond? Before we go on, there's a... There is a presence in this room right now. Som sagt, lige meget hvad det er, Oscar Akademiet forsøger at gøre med Oscarshowet, med hensyn til værter og kategorier og længde og taler og lydklip, filmklip undervejs i showet og en memoriam. Alt hvad de forsøger at gøre har et eneste formål. Og holde seer til skærmen, sørge for, at de ikke slår væk, og sørge for, at seertallene går op, sådan så de kan få reklamekroner. Det er det eneste, de fokuserer på. De vil have et mere spændende show, de vil have en bredere appeal, de vil have yngre seer til og sådan noget. Og det, de kigger på, det er simpelthen det der tal. Hvor mange ser showet? Og det er helt specifikt, hvor mange amerikanere ser showet, fordi det er jo det, der har betydning for reklamekronerne. Når showet bliver solgt til udlandet, så jeg ved ikke, hvor mange penge de reelt tjener på det, men der bliver jo ikke vist reklamer i udlandet. Altså når vi ser Oscar-showet i Danmark, og der er reklameblok, så går vi jo til det danske studie. Så derfor er det næsten udelukkende det amerikanske seertal, de ser på i den her forbindelse, fordi det er det ABC, der har betalt for Oscar-showet, går op i. Alright, fair enough. Sidste år, der var Oscar-seertallene, ratings på Oscarshowet, var det værste nogensinde. 10 millioner seere så med. Men det var altså midt i coronaepidemien, og det var midt i et meget mærkeligt filmår. Og jeg tror, man skal passe på med ikke at læse alt for meget i den slags. Så jeg tror, vi skal tage det datasæt ud af seertallene. Sidste års seertal bliver vi nødt til lige at springe over og ignorere et øjeblik for at se, hvordan det ellers står til med Oscarshowets seertal. Så det er altså, og sidste år er jo så det, vi kalder filmåret 2020. Det er det Oscarshowet dækker, og det betyder så, at vi skal gå tilbage til filmåret 2019, hvor showet blev vist i 2020. Vi skal gå tilbage til filmåret 2019, og så bagud for at se, hvor slemt det ser ud med seertallene. Og det ser rent faktisk en lille smule slemt ud, alt andet lige. I sin storhedstid,
der var der sådan cirka 40 millioner amerikanere, der så med på Oscarshowet. Ofte var Oscarshowet i sin storhedstid helt op at snuse til 50 millioner seere. Rekorden i den periode, hvor man holder øje med ratings, er vist nok 1997-showet, hvis jeg ikke tager meget fejl, der hvor Titanic var den store vinder, og det var så 57 millioner seere, der så med der. Det er i nyere tid i hvert fald det største, det mest sete show. Og bundrekorden for den her periode, bare lige for at få det med, det er altså 32 millioner seere i 2007, hvor det var No Country for Old Men, der var vinderen der. Men hvis vi lige kigger lidt over de sidste par år her, lad os gå tilbage til 2015, det er Spotlight-året. Det er også det år, hvor The Martian og Revenant og Mad Max Fury Road var i showet. Det show havde 34 millioner seere. Okay, fint nok. Så springer vi frem til 16. Det var La La Land og Moonlight-året. Der var 33 millioner seere. Alright, så går vi til 2017, hvor der var Shape of Water. Der var 26 millioner. Der har man altså pludselig mistet 7 millioner seere der. Så gik det en lille smule op igen i 2018 i forbindelse med Green Book, hvor der var 30 millioner seere, men så gik det ned igen til Parasite-året 2019, hvor der var 23 millioner seere. Så vi er altså gået fra sådan cirka 40 millioner i gennemsnit til det seneste almindelige år, der er nede på 23. 23 millioner seere, og det er jo næsten ned i nærheden af halvdelen, og det er selvfølgelig ikke godt. Og det der drop fra 18 til 19 på 7 millioner seere, det er specielt kritisk. Det er jo det, Akademiet gerne vil vende. Og det er det, de forsøger at gøre med alle deres stunts, det er, de vil gerne tilbage til de her 40 millioner seere. Det tror jeg aldrig nogensinde, de kommer. Men man skal selvfølgelig spørge først og fremmest, hvorfor er det, at folk ikke gider se Oscarshowet mere? Eller i samme grad i hvert fald. Og der kan være mange grunde til det, og der er mange teorier om det, og der er formodentlig mere end en grund, så det kan være svært at tune sig ind på det. Der er mange, der har luftet den her idé om, at nye seere, unge seere, de gider ikke at sidde og se 20 minutters reklame per time. Det er jo sådan, det er i amerikansk flow-tv, der er jo 4 reklameblokke i almindelige episoder af en tv-serie, og det er 20 minutters reklame per time, og det er der jo ikke på Netflix, det er der ikke på streaming, det er der ikke på YouTube, der bliver showet ikke afbrudt hver 10. minut af reklamer, og det gider unge nu om dagen ikke at se. Og jeg må indrømme, jeg ser jo heller aldrig Flow-TV mere, og hvis jeg en sjældent gang falder over Flow-TV, og falder over sådan TV3 og en reklameblok, så er det jo også, man bliver jo, man går ud af mok ud af sit gode skin og slukker væk øjeblikkeligt, fordi jeg skal simpelthen ikke se den her reklameblok. Så det betyder selvfølgelig noget. Nye seere er ikke vant til det her format, og bryder sig ikke om det. Fair nok. Så er der også folk, der lufter tanken om, at der er for meget politik, og der er for meget wokeness i Hollywood, vil jo så gerne se sig politisk korrekte ud, og sige de rigtige ting på talerstolen, og det er altså meget fint, men måske man bare vil sidde og se nogle fede filmklip, og se nogle smukke stjerner, og måske gider man ikke at få en politisk lektion, når man sidder og ser det show. Det er også fair nok. Så er der den anden kritik om, at ingen har set filmene, fordi at det er det er ikke de store blockbuster, der bliver nomineret. Selvfølgelig er det ikke det. De er ikke gode nok til det. Og det er mindre film og små perler eller små kunstfilm og sådan noget. Og det er jo selvfølgelig specielt understreget Nomadland sidste år. Så det er jo selvfølgelig også en pointe. Folk kender ikke de film. Folk ved måske ovenkøbet ikke engang, hvad det er for en film, der er nomineret, fordi de aldrig har hørt om den. Og så hjælper det jo ikke, at man ikke viser filmklip frem sidste år. Så sådan er det. Derudover så er der også det, folk, der nævner, at der er for mange prisuddelingsshow generelt, fordi næsten alle de filmpriser, der bliver uddelt i perioden op til Oscar, er gået over til at lave shows, fordi det er sjovt at se på. Stjernerne dukker op, og man kan få en masse spas ud af det, og før i tiden var der måske bare en håndfuld shows på 2-3 award shows på tv, men nu er det altså stort set alle sammen, der enten bliver sendt på tv eller streamet og sådan noget, så når det endelig kommer til Oscar shows, så har man altså set Frances McDormand få sin Nomadland Oscar for 40 gange eller pris 40 gange før, og så gider man ikke mere. Det kunne også være en pointe. Og det kommer selvfølgelig oveni, de her ting kommer selvfølgelig oveni den normale kritik, som jeg ikke giver så meget for, men det her med, at showet er for langt og for kedeligt, jamen,
altså de 40 millioner seere har jo fundet sig i det, så det altså før i tiden, så det er jo altså enten at de seere faldet væk, altså det kan ikke være på grund af spilletiden og længden og indholdet i showet, fordi sådan har det været de sidste mange årtier, så det giver ikke så meget for. Så er der også den her idé om, at almindelige folk, quote unquote, er ligeglade med de tekniske kategorier og ikke gider sig med på det. Og det er måske også fair nok pointe, men ser de almindelige folk, altså civile, ikke filmnørder, ser de overhovedet med på Oscarshowet, 4 timers Oscarshow, altså nej, det tror jeg ikke. Man skal have en vis form for interesse for det. Ikke? Det er ikke bare sådan noget, man sidder og siger, om nu sætter jeg mig ned og ser 4 timers Oscarshow. What? Bedste klipning? Ej, det gider jeg ikke at se på. Altså, det gør man jo ikke, vel? Det er jo ikke sådan, det fungerer. Så jeg tror, at man skal kigge på flere ting her. Det er ikke bare én ting, der er grund til, Oscarshowet er faldet i ratings i seertal. Der er masser af faktorer, der spiller ind. Og en af faktorerne er jo selvfølgelig også, at generelt så er Flow TV seertal bare faldet. Altså, de andre awardshows er også faldet. Emmy-showet er faldet i ratings. Grammy-showet, som nærmest er ren performances, hvor de nærmest ikke uddeler nogen priser live, andet en lille håndfuld, det er også faldet i ratings. Folk ser bare ikke TV på den samme måde mere. Og hvis Oscar-akademiet tror, at de kan knipse med fingrene og så få 40 millioner seere igen, så tager de altså grolig fejl. Jeg tror ikke, det er løsningen at begynde at bryde op i showet og gøre nogle kategorier til de mindre kategorier, som vi gider at vise live, og så er der dem, de fine kategorier, vi godt gider at vise live. Det tror jeg ikke er løsningen. Jeg tror heller ikke, løsningen er at få sådan åndssvage komikere ind som Ricky Gervais eller sådan noget i stil der, og fornærme alle, og så bliver folk pisse sure. Det tror jeg heller ikke er løsningen, men altså, jeg må også erkende, der skal gøres et eller andet, fordi den her bøtte skal vendes. Altså, om ikke andet, så skal man da i hvert fald tilbage og kunne sige, at man laver et af de mest populære shows, der bliver sendt i løbet af året. Det nytter ikke, hvis man roder ned på 10 millioner seere. Det er simpelthen ikke godt nok. Altså, hvis en genudsendelse af et CSI-afsnit for 5 år siden, eller 10 år siden, kan få samme seerantal, så er det altså ikke godt nok. Så noget skal der gøres. Så nu prøver Oscar at gøre det her. Måske virker det, måske virker det ikke. Det ved vi alle sammen mere om efter den 27. marts. Men sådan er det. Så vi skal naturligvis stadigvæk snakke en masse Oscar, inden showet kommer, men efter showet, så skal vi i hvert fald også snakke Oscar og snakke om, hvordan fanden i helvede alt det her, om det lykkedes for Oscar Akademiet at finde på et spektakulært show, og hvordan det gik med værter, og hvordan det gik med de her kategorier. Det bliver super spændende. Jeg kan næsten ikke vente. Så fantastisk, det glæder vi os til. Mere Oscar-snak senere, men lad os lukke ned for Oscar-snakken lige i den her omgang, i det her I Kassen Talk Show. Alright, det var også en ordentlig omgang. Fair nok. Videre til dagens store tema, som jeg nævnte tidligere, så skal vi besøge en film igen, som vi allerede har anmeldt tidligere. Vi skal tilbage til 2. verdenskrig, vi skal tilbage til 1945, til marts, til en skole på Frederiksberg. Klokken 11:20 blev der i dag rettet et allieret luftangreb mod København, og bomber faldt på bygninger i byens centrum. Det kom flere steder over byen til luftkampe. Derunder blev et par maskiner nedskudt. En faldt ned på Frederiksberg, hvor den ramte den franske skole. Nærmere oplysninger om tabene blandt de danske skolebørn foreligger endnu ikke. Under indflyvningen til Shellhuset har et moskitobombefly fra første angrebsbølge ramt en 35 meter høj lysmast ved Enghave godsbaneterræn. Af ukendte grunde overser piloten, Wing Commander Peter Klebo, og hans navigatør, Reginald Hall, masten i den lave angrebshøjde, og sammenstødet får alvorlige konsekvenser. Tilbage i januar anmeldte jeg Ole Bornedals Skyggen i mit øje. Og det var tilbage i episode 825, hvis jeg ikke så meget fejl. 826. Anyway. Og noget af det, jeg brokkede mig over i den anmeldelse, ud over selve filmen, det var, at der ikke var noget ekstra materiale på den her skive, man har sendt ud. Man har altså lavet en film om en af de største historiske begivenheder i dansk, i hvert fald under 2. verdenskrig, og
masser af muligheder for spændende ekstra materiale, men der var ikke skyggen af ekstra materiale på skyggen i mit øje. Nothing. Og det var frustrerende. Det er desværre ikke unormalt, at der ikke er noget ekstra materiale på danske skiver, om det så er danske film, eller om det er danske udgivelser. Det er faktisk en hovedregel mere end en undtagelse. Når det gælder skandinaviske udgivelser, det vil sige udgivelser, der er lavet til det skandinaviske marked specifikt med engelsk, dansk, svensk og norsk tekster på. Engelsk, dansk, nej, dansk, svensk, norsk og finsk. Sådan er det, tekster på. Det var sådan, vi skulle have. Det var det Skandinavien. England er ikke med i Skandinavien. Anyway, når man laver skiver specifikt til de lande, det område her, hvor man så også bag på for eksempel coveret skriver de fire sprog, sådan en lille forklaring med plottet på de fire sprog. Den type skiver, som for eksempel bliver produceret af SF Film her i Danmark, eller i Skandinavien, som også lavede Skyggen i mit øje. På den type skiver er det ikke usædvanligt, at der er nada ekstra materiale på. Så det er ikke usædvanligt. Og det er heller ikke usædvanligt, bare fordi det er en dansk film. Man tænker, når en dansk film, så må vi da gøre noget af ekstra materiale. Nej, overhovedet ikke. De danske udgivere af DVD og Blu-ray har længe nedprioriteret ordentligt ekstra materiale. Altså, Nordisk Film gider jo nærmest ikke engang sende deres egen film ud på fysisk skiver mere. Dem skal vi til Tyskland for at købe. Og de gider i hvert fald ikke at smide ekstra materiale på. Men fidusen er, jeg synes, hvis der var én dansk film, der skulle ekstra materiale på i år, så var det måske nok Skyggen i mit øje. Altså helt ærligt. At den her storslåede film, var i hvert fald ideen, om den her blodige dag under 2. verdenskrig, altså for helvede, der er jo masser af historisk materiale, der kunne være relevant. Det er altid spændende at se, hvordan sådan en type film af den her størrelse, den bliver lavet, sådan behind the scenes optagelse, alt sådan noget der. Og der var som sagt intet på skiven. Og spørgsmålet er, om det er ren og skær ugidelighed, at det er bare sådan, hvor fanden skulle vi lave det? Måske er det finansielt motiveret, det er bare sådan, at vi sælger ikke sådan rigtig nogen DVD og Blu-rays mere, så hvorfor skulle vi lægge noget på? Men det kunne også være, at der var en anden grund til, at der mangler ekstra materiale på lige den her film. Fordi hvad skulle det ekstra materiale være? Skulle det være interviews med instruktøren Ole Bornedal? Skulle det være et kommentarspor med Ole Bornedal? Han har jo lavet kommentarspor før, altså der er kommentarspor med ham på Nattevagten blandt andet. Man kunne også lægge arkivoptagelser fra den gang, fra marts 1945 på skiven. Man kunne også spørge sig selv, måske er Ole Bornedal ikke så begejstret for ideen om at skulle forklare sig selv lige på den her film. Måske er han ikke så vild med at få sin film sidestillet med rigtige arkivoptagelser. Fordi der var jo en del kontrovers omkring Skyggen i mit øje, da den havde premiere. Efter sigende så blev der ovenkøbet rettet i filmen, mens den var i biografen, fordi der var nogle efterladte fra de engelske piloter, der var rimelig pest over, at deres kære blev falsk anklaget for mord. Det skal man helst ikke gøre. Jeg har ikke kunne få mere præcise oplysninger om at få bekræftet, om det, hvad det er, der er blevet klippet ud af den. Det må jeg simpelthen indrømme. Det er simpelthen ikke nogen, der har rigtig sådan kunne oplyse mig om. Anyway. Måske har Ole Bornedal ikke lyst til at sidde og snakke om det på kommentarspor eller interviews. Og måske har han heller ikke lyst til at sidde og snakke om historiske unødagtigheder i den her film, som der er mange af. Derek Carter, som er ekspert i bombning af den franske skole, han var en af dem, der var ude og udtale sig om unødagtighederne i en artikel i Berlingske i forbindelse med filmens premiere. Nogle af de unødagtigheder, han påpegede, det er jo sådan noget som forkerte uniformer, forkerte ting på flyene og tekniske ukorrektheder. Sådan vil man ikke sige, hvis man var pilot og sad i sådan en fly, bla bla bla, sådan nogle ting der. Det er jo så en ting. Nogle gange kunne man godt sige, okay, der er måske noget af det der falder under bagatelgrænsen, medmindre man er ekspert på området. Men så er der jo også de sådan store, rimelig vigtige pointer, som er forkerte i Skyggen i mit øje, i forbindelse med angrebet, for eksempel på Shell-huset her. Jeg brokkede mig jo for eksempel over, at der manglede overblik i det her angreb på Shell-huset. Det brokkede jeg mig over i anmeldelsen i Tidens Morgen, men noget af det, som Derek Carter brokker sig over, det er, at noget af det, der er med i filmen, som man rent faktisk kan se, som de her fly gør, når de flyver mod Shell-huset, og det her fly bliver ramt af noget og støtter ned og sådan noget. Noget af det, man kan se i filmen,
passer overhovedet ikke. Altså det er simpelthen ikke det, der skete. Altså det er noget, Ole Bornedal har fundet på. Jeg kan ikke lade være med at overveje, om man ikke har haft lyst til at lægge autentisk historisk materiale på Blu-ray-skive med skygge i mit øje, fordi filmen ikke rigtig tåler sammenligningen med ægte arkivoptagelser. Måske vil Ole Bornedal ikke have, at man ser de rigtige optagelser fra angrebet side om side med hans film, for så siger man, at det passer jo ikke helt det der egentlig. Man kunne mistænke, at mangle ekstra materiale på den skive der, det er et bevidst valg, i stedet for ugidelighed eller finansielt motiveret. Altså det kan godt være, at jeg ser sådan en konspiration, hvor der ikke rigtig er nogen, men jeg synes, det er en lille smule påfald, lige på den her film, hvor det var så vigtigt at få historiske ting med, om det så er i film eller på ekstra materiale. Der er meget vigtigt historisk data i forbindelse med angrebet på Shellhuset og bombningen af den franske skole og det her løjse. Og det har man så valgt ikke at inkludere som ekstra materiale på den her skive. Men fint nok, når SF Film og Ole Bornedal ikke vil lave ekstra materiale på vores Skyggen i mit øje skive, så må vi jo lave vores eget. Og det kan vi gøre, for eksempel sådan, vi kan starte i det små med det her hjemmelavede ekstra materiale. For nylig så lagde effektstudiet U-Media en montage op, der viser deres arbejde. Og det er sådan en 3,5 minut lang sekvens, der viser de computerskabte sekvenser i Skyggen i mit øje, og så viser de her set extensions, som man har lavet sådan så for at få den her location til at ligne København på det tidspunkt og sådan noget. Det er super cool stuff. Det her klip, det ligger på Vimeo. Jeg skal nok lægge et link i shownoterne. Og det er sådan noget, jeg normalt gerne vil have som ekstra materiale på en skive. Sådan en lille montage med effektoptagelser og effektarbejde. Det er super cool at have. Og når man ser den her lille sekvens, som igen kun er 3,5 minutter, så får man altså indblik i, hvor meget ren computergrafik, der rent faktisk er i de her skud i Skyggen i mit øje. Skyggen i mit øje. Og det skulle egentlig ret godt lave de her CGI-sekvenser, alt andet lige. Altså problemet er ikke det tekniske omkring, hvordan de her skud er lavet. Problemet er, hvordan den her angrebssekvens er tænkt. For eksempel det her, jeg nævnte i anmeldelsen med, at man ser alt gennem et fedtet vindue, i stedet for at kunne se ordentligt, hvad der sker i det her angreb. Men rent teknisk, hvis man lige ser bort fra det, så rent teknisk er det faktisk godt lavet. Og det er fedt at se de her optagelser blive lavet i den her lille, hurtige sekvens. Så det kan man selvfølgelig sidde og hygge sig med. Men det bedste punkt her i vores gør-det-selv ekstra materiale, det er altså en historisk dokumentar på 50 minutter, som jeg kort nævnte i anmeldelsen. Men jeg synes ærligt talt, det er værd at hive fat i den igen, og så kigge lidt nærmere på den her dokumentar. Det er den, der hedder Angrebet på Shellhuset. Det var et grimt for mig at opleve, at de trak afsted med min far. Men jeg fik da alligevel taget mig sammen til at spørge lederen af aktionen, som var Birkdal Hansen, hvornår min far kom tilbage. Og han siger til mig, hvis han ikke er kommet tilbage inden for en time, har jeg stillet ham op af en mur og skudt ham. Men mareridtet er kun lige begyndt for Dorte Røssel. Et par dage senere bliver hun hentet af to gestapofolk, der kører hende ind til Shellhuset. Hendes far, Georg Christiansen, vil ikke tale, og nu vil Birkedal bruge hans 10-årige datter som afpresning. Angrebet på Shellhuset, det er som sagt en 50 minutter lang dokumentar. Den er skrevet, researchet og instrueret af Simon Bang og Martin Sundstrøm, og den kan ses kvitterfrit på dr.dk, i hvert fald inden i den kommende fremtid her. Men den ligger der vist til i nogle år i hvert fald. Sådan plejer det at være på deres hjemmeside. Og fidusen med den her dokumentar, som jo altså handler om angrebet på Shellhuset, ikke bare om bombningen af den franske skole. Men fidusen med den dokumentar, det er, at det er en super simpel og lige til konstruktion, som den her kaster sig ud i. Vi får lige en hurtig teaser i starten af filmen om den katastrofe, der lurer senere, og så går dokumentaren her tilbage til starten af historien. Og vi får præsenteret, hvad situationen er i Danmark på det her tidspunkt. Det her med, at modstandsbevægelsen er presset, og
nærmest helt tæt på at blive udraderet, og så får vi at vide, jamen, hvad er Shell-huset, om det er Gestapos hovedkvarter, og der er alle de her frygtelige historier om, hvad der sker der, og alle frygter Shell-huset, og så er der selvfølgelig alt det her omkring problematikken med den her mission, der skal udføres, hvis man skal bombe Shell-huset. Hvad skal man så tage stilling til? Altså, der er jo modstandsfolk, der er fanget under taget som bombeskjold, og missionen er meget risikabel, og hvis den går galt, så kan det skabe store civile tab. Det skal man jo selvfølgelig også tage med, og det er sådan en super fabelagtig, overskuelig måde, at den her film, den får sat hele scenariet op. Og mens vi hører den her historie, så ser vi nogle arkivoptagelser fra den gang. Det er selvfølgelig ikke alt sammen lige fra den periode, men det er også sådan, det beskriver bare sådan, hvordan ser Danmark ud dengang, hvordan ser det her Shell-hus ud. Vi får sådan en god idé om det. Og så er der en rolig fortællerstemme, der forklarer os, hvad det er, vi ser på. Og så får vi interviews. For det første, så er der historikere, der kommer med bidrag til historien her i den her dokumentar. Så er der interviews med chefnavigatøren Edward Sismore, som desværre døde kort tid efter optagelsen til den her dokumentar. Og så møder vi blandt andet sådan noget som kvinden Dorte Røssel, der var 10 år gammel dengang angrebet skulle foregå. Det er 45, og hun var datter af en modstandsmand åbenbart. Og specielt hende her, Dorte Røssels historie, er værd at bide mærke i. Det er en ekstremt personlig historie. Hun fortæller om, at hendes far bliver hentet af tyskerne og bliver bragt til Gestapos hovedkvarter, og hun ved ikke, om han kommer tilbage igen. Og senere henter de denne her 10-årige pige og hiver hende ind i forhørslokalet, så synet af hende kan få faren til at snakke, eller hvis de tror faren, kan de få hende til at snakke, og hvis de tror hende, kan de få faren til at snakke, eller hvad fanden planen nu ellers er. Den historie hører vi simpelthen. Og da jeg sad og så den her dokumentarfilm, igen, 50 minutter dokumentarfilm, angrebet på Shell-huset. Da jeg sad og så den her dokumentarfilm, så tænkte jeg, hvorfor fanden i helvede er det ikke sådan en historie, Skygge i mit øje har taget fat i. Drop de der sexfixerede nonner og åndssvage hippofolk, og fandt ad, den film ellers har fat i. Hiv dog fat i sådan en historie her, der er virkelig rørende, altså, og nærværende. Og fidusen er jo, at hele den her historie, som hende her Dorte Røssel, hun fortæller, den bliver brugt som springbræt til at fortælle, hvorfor er det her angreb er så vigtigt? Hvorfor er det, at folk frygter det her Shell-hus? Det bliver jo simpelthen, det bliver krystalliseret af, at vi får den her specifikke historie. I stedet for, ligesom i Ole Borndags film, der står bare sådan en tekst i starten, det er ikke så godt med det her Shell-hus, vi må hellere bumpe det. Altså, det kan man ikke forholde sig til. Det her kan man forholde sig til. Der er en person, der sidder der og har gennemlevet det her, og fortæller os, hvad problemet er. Og det leder jo så den her dokumentar videre i selve bombemissionen mod Shell-huset. Den her film er jo bare så meget bedre til at forklare, hvorfor den her aktion skal udføres. Og hele optakten til det her angreb er super spændende. Det er nærmest som at se en rigtig film. Altså, og igen, jeg mener om, det er bare en lille 50-minutters dokumentarfilm, det her, men den gør det så meget bedre end Bornedals 78 millioner kroner dyre film. Ja, jeg har åbenbart forhørt mig, det er budgettet på den, apparently. Når angrebet på Shell-huset så går i gang her i den her dokumentar, så får vi altså et hav af originale optagelser, og de er insane. Der er simpelthen fly med i det her bombetogt, hvis specifikke mission det er at filme angrebet. Så vi har de optagelser fra de her fly, der simpelthen flyver med i bombeangrebet og filmer. Vi har de rigtige optagelser. Og det er meget sjovt, fordi jeg sad lige og genså Skyggen i mit øje og så den her angrebssekvens fra filmen igen, bare lige for at sammenligne med dokumentaren. Og det er påfaldende, at man i den her 70 år gamle, eller de her 70 år gamle optagelser, der kan man bedre se, hvad der foregår, end man kan i en moderne HD-skudt biograffilm.
Altså, og det er jo også igen det her, fordi Bornedal konsekvent nægter at give os et ordentligt overblik og filmer op i hovedet på folk og gennem fedtede ruder og sådan noget, i stedet for at vise ordentligt, hvad det her angreb går ud på. Well, det kan vi se i de her originale optagelser. I øvrigt til de her originale optagelser, når man sidder og ser dem, så siger man, wow, dem har Ole Bornedal også set, hva? Har han ikke? Fordi han har planket nogle af de her skud direkte til sin film, for de her arkivoptagelser, og så bare gjort dem grimmere og mere utydelige. Men fidusen er selvfølgelig, at det er vigtigt lige at pointere det her, jeg nævnte det tidligere også, men angrebet på Shellhuset handler jo om angrebet på Shellhuset. Og skyggen i mit øje, den handler altså om bombning af den franske skole, frem for alt. Så det er kun de sidste 20-15 minutter af den her 50 minutters dokumentar, der reelt handler om det, der skete på den franske skole. Men som jeg også pointerede i min anmeldelse i Tidens Morgen, der er jo ikke særlig meget historie i bombningen af den franske skole. Fordi altså, alt det, der sker før bomben falder, er jo ligegyldigt. Det er jo bare en bunke katolske børn, der går i en skole. Der er jo ikke noget, det er jo ikke interessant at se på. Det er først, når bomben falder, at den her skole bliver interessant, og der kan komme en dramatisk historie ud af det. Alt det, der kommer før, er sådan set ligegyldigt, og det understreger skyggen i mit øje også med al ønskelig tydelighed. Men fidusen er, at selv om den her angrebet på Shellhuset, altså kun har de her 20-15 minutter til at fortælle den del af historien om bombningen af den franske skole, så gør den alligevel mere indtryk end hele skyggen mit øje. Fordi den viser det på en anden måde, og den gør det meget mere, gør det meget mere dramatisk, vi kan se, hvad der foregår og sådan noget. Og igen, det her med, at overskueligheden mangler i Ole Bornedals film. Man kan ikke se ordentligt, hvor rammer de her bomber, hvad er ideen med det. Og jeg er ovenkøbet ikke sikker på, at jeg fik formuleret mig selv helt rigtigt, da jeg beskrev plottet i filmen. For jeg beskrev, at et bombefly falder ned i den franske skole. Det er ikke det, der er tilfældet. Et bombefly forsøger at nødlande i nærheden af den franske skole. Og det er der, det hele problemet starter. Det kan man ikke se i Ole Bornedals film. Det kan man se i sådan dokumentar. Det får man at vide i den her dokumentar. Det kan man se ordentligt i den her dokumentar. Og så er det også det fede ved angrebet på Shellhuset er, at den, på trods af sin korte spilletid, formår også at takle det moralske efterspil. Og den gamle chefnavigatør der, Edward Sismore, som igen døde kort tid efter, at de her interviews blev lavet, han er stadig tydeligt plaget af det her. Ja, det var en stor fin mission, der rent faktisk lykkedes at bombe det her Shellhus, så var det, der faldt nogle bomber ned i den franske skole i stedet for, og det var en katastrofe, og det skal han leve med nu, eller det skulle han i hvert fald dengang. Og igen, vi ser også de interviews i den her dokumentar med de overlevende, og en kvinde, der var en lille pige dengang, som så og kigger på de her piloter, når de kommer til minde højtidlighed, efter krigen er overstået, så står hun og kigger på de her piloter og siger, I er jo bare morder, altså det er jo det, hun tænker. Og så er der en anden kvinde, der også var en lille pige på den tid, der sådan mere, ja, det var et uheld, vi må til, sådan, det kan jo ske. Og så til de her forskellige dilemmaer, hvordan folk oplevede den der situation dengang, med det her forfærdelige bombning af den franske skole. Altså, det kommer også med her, og det dilemma, som er i, hvordan kigger man på det her? Okay, vi ramte Shell-huset, vi ødelagde Gestapos hovedkvarter, men vi ramte altså også den her skole. Det dilemma, der er i det der, det er jo en vigtig del af historien. Og det er jo en del af historien om bombningen af den franske skole, men det mangler jo totalt i skyggen i mit øje, fordi skyggen i mit øje, jeg siger hele tiden til den forkert. Det mangler totalt i skyggen i mit øje, fordi den nærmest kun fokuserer på den her skole og Shellhuset og de fanger, der er der. Det er sådan lidt med, som sådan, ja, det skal vi jo vise os. Men nej, det hele hænger jo sammen, og det hele skal jo med, for at man kan få det totale billede, og det er det er lige præcis det, der mangler i Ole Bornedals film. Det er det her overblik og hele historien, og så mangler der jo også en masse andre ting, men alt det, der mangler i den film, det er med i den her dokumentar i angrebet på Shellhuset.
Altså, der er meget lidt grund til at se skyggen i mit øje reelt, når man kan se den her dokumentar i stedet for. Så det. Som jeg nævnte, jeg var ikke skide glad for skyggen i mit øje, dengang jeg anmeldte den. Men jeg var altså ikke den eneste. Altså, de pårørende var heller ikke specielt glade for filmen, og historikere og eksperter var ikke skide glade for det, som Ole Borgendahl havde smækket op på lærreden. Og det er jo ikke, fordi de er sure på Ole Borgendahl, fordi han er en filminstruktør, der tager sig lidt kunstneriske friheder. For det synes jeg, der skal være plads til. Igen, jeg forventer ikke fuldstændig historisk nøjagtighed i alle uniformer og fly. Og sådan. Jeg kan godt leve med, at der er lidt små fejl. Det er okay. Nej, det de var sure over, de efterladte der, mere end noget andet, det er jo, at det virker som om Ole Borgendahl, han er fløjtende fucking ligeglad med en rigtig historie. Og han pisser op og ned af de historiske fakta. Det er ikke bare små ting, han får forkert. Det er alt, han får forkert. Det er store ting, små ting, mellemting, han får forkert. Han virker, som om han er ligeglad. Og det er jo ikke første gang, at Ole Borgendahl er stødt på den her kritik af historisk fakta. Altså, tag hans film om John Mogensen, Så længe jeg lever, hvor John Mogensens datter, Mina, hun var ude i medierne og svine Ole Borgendahl til, og sagde, at det pure opspind de scener, der var med hendes far i den her film, og med hende i øvrigt også selv, og det havde aldrig sket. 1864-miniserien blev også kritiseret, og ikke bare af Dansk Folkeparti, men altså også af legitime folk, der sagde, prøv at høre, det hænger altså ikke sammen det her, nu må I holde op. Og det er meget sjovt, fordi jeg tror faktisk, at skyggen i mit øje, at den anmeldelse, jeg har lavet her i kassen, der har fået flest reaktioner fra folk, jeg ikke kendte, som har kontaktet mig, folk, der var involveret i produktionen, folk, der kender til den franske skole og sådan noget i den stil der, og de har simpelthen hævet fat i mig og sagt, det var super fedt, du lavede den anmeldelse. Og jeg har snakket med et par af dem sådan uden for citat, og de har fortalt nogle af de her historier om Ole Borgendahl i forbindelse med den her produktion. Og det jeg synes, der er en lille smule bekymrende, det er, jeg har hørt historier om Ole Borgendahl før, fra folk, der har arbejdet sammen med ham på andre produktioner. Og jeg synes, det virker som om, at han har et elendigt rygte efterhånden, Ole Borgendahl. Der er det her med, at han ikke vil dele æren med nogen, når han laver noget. Han forsøger at skubbe andre forfattere til side, og folk, der har hjulpet med produktionen og sådan noget, så bliver de betalt af og får ikke deres credit med og sådan noget. Der er virkelig nogle usympatiske historier, jeg har hørt i den retning der. Og så er det også det her med, at han lytter ikke til kritik. Og fair nok, måske skal filmanmeldere ikke lyttes til at filminstruktører, altså fordi vi kommunikerer ikke til instruktøren, det gør vi ikke, vi kommunikerer til publikum, når vi anmelder en film, og måske er det bedst, hvis filminstruktører ikke læser deres egen anmeldelse, men når historikere og eksperter og alle sådan folk pårørende og alt sådan noget kommer ud og påpeger problemer, og han stadig ikke vil lytte til det, så er det ikke godt. Altså, der er sådan en fornemmelse af sådan ene hersker over Ole Borgendahl, der ikke virker specielt sympatisk. Og jeg ved godt, jeg sagde, før jeg så skygge mit øje, der troede jeg, at Ole Borgendahl ville være det perfekte valg til at instruere en film om bombningen af den franske skole. Jeg blev nødt til at trække den påstand tilbage. Det passer ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte det. Fordi at den her ulykke, som udspillede sig dengang i forbindelse med den franske skole, det er en speciel begivenhed. Jeg synes, den kræver en instruktør, en fortæller, der har respekt for den virkelige historie. Og jeg synes, det kræver et projekt, der kan omfatte hele dramaet, der skete dengang. Og så synes jeg også, man skylder i sådan en situation at tage historierne med fra de efterladte og de pårørende og de folk, der var med, mens de stadig var i live i den her ulykkelige begivenhed. Og jeg synes, man skylder at tage alt det med. Og hvis man skal lave en historie om den bombning af den franske skole og angrebet på Shellhuset der, så skylder man at tage de ting med. Og det kan Ole Borgendahl åbenbart ikke magte. Og så er han jo ikke den rigtige mand til den her opgave. Det må jeg bare konstatere. Så det.
Alright, fair enough. Nu har vi snakket nok om, Skyggen i mit øje, tror jeg, det bliver det sidste ord om den film, indtil videre i hvert fald. Lad mig lige gentage, Angreb på Shellhuset kan ses gratis online. Det spiller 50 minutter og er super fremragende. Skyggen i mit øje er jo så altså ude på DVD og Blu-ray og i HD og streaming og alt sådan noget. Er den, hvis det også komme på Netflix, eller også gør den det snart, fordi Netflix er i hvert fald medproducer på filmen. Og nærmest den kan man jo se, hvis man har lige 100 minutter, fordi den er heller ikke særlig lang, men man skal ikke forvente sig det store, og hvis man ser Skygge i mit øje, så skal man i hvert fald gøre sig selv den tjeneste, og se Angrebet på Shellhuset bagefter. Fordi så får man hele historien med. Alright. Nok om det for den her gang. Lad os slutte vores emne, skyggeemne her for den her omgang, og så lad os kaste os over sektionen, hvor vi snakker lidt om tv-serier. So, let's start at the beginning. What was the date that delivery truck hit you? There was no truck. I made up a story so you'd see me. Now get me your file on Pete Jobling. Excuse me? A client you represented for a traffic violation and disorderly conduct charge. His file. Get it. I don't know what game you're playing out here, but get out of my office. No. Excuse me? Who the hell do you think you are? A pissed off drifter with nothing to lose. Well, you want to get arrested for trespassing? Pull up Jobling's file now. I will ruin your life with one phone call. I'll end your life with one phone. Jamen, altså, jeg synes, jeg er blevet bedre til at se tv-serier nu efterhånden. Nu er jeg sådan, jonglerer jeg et par tv-serier ad gangen, og får set tingene færdige, og det er altså meget fint. Og det hjælper selvfølgelig specielt, at mange tv-serier nu om dage er relativt korte sæsoner, så man skal ikke sidde og se de her 22-episode sæsoner. 10 episoder er nærmest mere normalt nu om dage, og ofte lidt kortere. Så den første tv-serie, vi lige skal snakke lige hurtigt om, er på 8 episoder. Blot 8 episoder, i hvert fald første sæson, og den ligger på Netflix. Jeg tror, de laver en sæson 2 på et tidspunkt, men den tid er en sår. Serien hedder Archive 81. Arkiv 81. Og det handler jo simpelthen om en gut, der bliver hyret, som er ekspert i at restaurere sådan gamle lydoptagelser, gamle videobånd og gamle filmruller og sådan noget. Og han bliver simpelthen hyret til at restaurere et arkiv af nogle bånd fra en speciel situation. Og så han sætter sig ned og begynder at restaurere de der bånd, og så ser han simpelthen nogle optagelser af en ung kvinde, der er ved at undersøge en mystisk bygning i stedet, er det New York eller hvad fanden er, det er også lige meget. Hun undersøger den her bygning og finder ud af, at der er noget okult og noget mærkeligt i den her bygning. Og han sidder så og får mere og mere sandheden om den her historie efterhånden, som han restaurerer de her videobånd et efter et. Det er super creepy. Det er nærmest sådan lidt Blair Witch Project møder Rosemary's Baby. Og så pludselig på noget tidspunkt, så er det, den her serie begynder at lave det, der virkelig er det fede. Det her med, at den sådan springer, altså vi sidder og ser et videobånd, og så går vi ind i videobåndet og ser scenen, sådan som den udspiller sig, og så ser vi en eller anden scene, næste scene, og så trækker vi os ud af scenen, og så ryger ud igennem skærmen og ser ham der gutten, der sidder og restaurerer det her videobånd, og pludselig begynder der at være en forbindelse mellem den her unge kvinde i videooptagelser og ham gutten Dan, der sidder og restaurerer de her videobånd, og de kan pludselig kommunikere med hinanden, og han finder ud af, at hans egen familie og hans egen familietragedie er forbundet til den her kvinde. Pludselig dukker hans far op i videooptagelserne, sådan en stil der, og det er super fedt. Jeg tror måske nok, at man kunne have strammet den lidt op, så den ikke behøvede at køre over 8 episoder, fordi den er lidt omfattende, og jeg har følelsen af, at man ikke får samlet alle de løse tråde op. Men okay, fair nok, hvis man laver en sæson 2 af Archive 81, så, jamen, så skal der selvfølgelig være nogle løse tråde, der kan samles op der. Så det er måske det, der er hensigten. Men sådan det. Jeg er lidt sent ude på den her serie. Jeg ved godt, den har ligget på Netflix i et stykke tid, og der er mange folk, der har snakket om den. Men hvis man nu ikke har opdaget den og synes, den lyder sjov, så skal man da endelig kaste over Archive 81. En anden serie, som også er set færdig nu, og som er sendt færdig, det er jo altså The Book of Boba Fett. Og jeg nævnte den tidligere i Kassen Talks, en af de foregående episoder, jeg kan ikke lige huske hvornår, men nu er den altså færdig, og den var jo altså kun den her første sæson, eller er det en miniserie, who knows, den er jo kun på 7 episoder,
The Book of Boba Fett, og den ligger så streaming på Disney Plus. Og det er jo altså sådan den her mystiske Star Wars spin-off serie, som vi ikke vidste vi havde brug for, og som vi nærmest ikke vidste kom, før det pludselig blev annonceret i slutningen af The Mandalorian season 2. Så det er bare, og forresten, vi laver også en Boba Fett serie. What? Og det er en vildt spøjst ting her, der pludselig kommer, fordi så tager den altså fat i historien om Boba Fett, og igen, det er kun 7 episoder, og første episode, der ser vi simpelthen, når man, hvad skete der efter Return of the Jedi med ham, hvordan kom han ud af den situation, og hvad skete der så efterfølgende på Tatooine, og sådan noget halløj der. Og det er 7 episoder, og 2 af dem hører til The Mandalorian i stedet for. 2 af episoderne, episode 5 og 6, handler slet ikke om Boba Fett. Det er vildt underligt, så vi ser 4 episoder af den her serie om Boba Fett, og så er der 2 episoder, der handler om The Mandalorian. I den ene, der følger vi Mandy og hans kamp for at få et nyt rumskib, og i den næste episode, der følger vi Tiny Yoda, og vi ser Luke Skywalker igen i ung udgave, som er fantastisk, det må jeg godt have ændret. Og så er lige 1 episode til, som handler om finalen i Boba Fett. Er så mærkeligt. Og derudover så er de tidlige episoder af altså de her 4 første episoder af The Book of Boba Fett, de er splittet sådan nærmest i 2 dele, hvor vi i den ene del følger forhistorien, hvad skete der med Boba Fett, efter han kravlede ud af Sarlacc og åbenbart ikke døde, og så ser vi, hvad der sådan sker i nutiden, efter det... Det, som passer efter anden sæson af The Mandalorian. Så den splitter sin opmærksomhed mellem de 2 sekvenser der, og så der sker ikke rigtig noget i nutidsscenerne, om jeg så må sige, og så ser vi en ret interessant flashback-historie med The Sand People, og så ser man, ej, det fungerer skide godt, og så slutter det med det hele, og så springer vi til nutid, og så har vi nogle Mandalorian-afsnit, og så springer vi til nutiden igen. Altså, kæft, det er mærkeligt. Det er den mest mærkelige konstruktion på en serie, jeg længe har set. Altså, den føles nærmest nogle gange, som om den her Book of Boba Fett-serie, den træder vandet i 7 episoder, bare mens vi venter på Mandalorian season 3. I don't get it. Men alligevel, så jeg også tror, jeg nævnte tidligere, jeg synes faktisk, den er bedre end The Mandalorian, fordi den er ikke så skød, den er ikke så irriterende, og han er ikke så inkompetent, Boba Fett, som The Mandalorian er. Og naturligvis dukker han op her, Mandalorian i 2 episoder, og er lige så inkompetent, som han altid er, hvilket er vildt sjovt. Og der er også en masse referencer i det her Book of Boba Fett til Clone Wars, den animerede serie, og den har jeg aldrig set, og det interesserer mig ikke. Altså, jeg ved godt, der er nogen, der synes, det er canon, Clone Wars, det er det ikke i min bog. Der er det filmene, og så that's it. Og så nu også tv-serien vil jeg også godt give, men ikke det her animerede halløjser, og det er der nogle referencer til, så det skal man lige overleve. Men bortset fra det, så... Jeg synes faktisk, det var meget sjovt at se Book of Boba Fett, og jeg kunne egentlig godt have tænkt mig flere episoder, specielt fordi der reelt kun er 5. Så I don't know, hvad der sker. Det næste, der kommer, er jo Obi-Wan, Kenobi-serien, så... Oh well, yeah, Disney kører derudad, og de lytter nok ikke til den her show, så de tager nok ikke mod gode råd, så lad mig lade være med at give dem nogen. Lad mig bare vente spændt på, hvad der sker i Star Wars TV-universet nu. Det bringer os videre til næste serie. Det er Resident Alien season 2. What are you doing here? You told me that every minute you're not working on the radio is a minute we all come closer to certain death. I am working on the radio, but without a diffuser, it will never work. The pony heard one's cousin, a scientist in the lab, that uses portable diffusers. So what? I know that I am not as pretty as E.T. I do not have his bulbous football head, or his squat corgi legs, or his platypus feet. But I can be a charming alien when I need to be. Jeg har jo altså anmeldt ganske kort i Kassen Talks Resident Alien Season 1 tidligere, som jeg har set færdig. Men nu er Season 2 altså i gang. Og igen, jeg kan ikke huske, hvad det er for en kanal, der streamer den i,
i USA, men der er vist ikke noget herhjemme, der streamer den, så man skal altså have fat i iTunes Season Pass, hvis man vil se den. Og det er altså Alan Tudyk, der er tilbage som Harry Vanderspiegel, eller rettere sagt, han er tilbage som en rumvæsen, der har taget Harry Vanderspiegels krop og gemmer sig i den i en lille by i USA et sted. Og Season 2 her af Resident Alien, den bliver delt op i to dele, så der er 8 episoder her i første batch, og så starter anden batch efter en pause. Og jeg har set 5 af de 8 episoder her i første batch, og den her serie, den er stadigvæk awesome. Altså det er super sjovt at se Alan Tudyk stavre rundt og tale sådan det her, på den her mærkelige måde, som om han ikke hører til i sin egen krop, hvilket han så ikke gør, fordi han er rumvæsen og har taget en menneskekrop og sådan noget med, eller taget form af en menneskekrop, og det holder næsten aldrig op med at være sjovt at se ham prøve at vælte rundt og optræde menneskeligt og bare ikke forstå, hvad fanden det er, der foregår med mennesker. Men igen, som jeg også nævnte tidligere, det der virkelig holder ved serien ved Resident Alien, det er, at den bliver ved med at være rørende og nærværende og takle større emner. Altså et tilbagevendende emne i den her sæson, som følger op på første sæson, det er en pige, der er blevet bortadopteret af sin mor, og nu må moren se hende hver dag, og kan ikke være hendes mor, fordi det mister hun så chancen for at være. Det er vildt hårdt og vildt rørende, og der er fokus på det her, igen, de her Native American problemer, som også er en del af historien, og så laver man, det er en lille smule bizart først, men jeg kan godt lide ideen, der er simpelthen en episode her, jeg tror det er episode 3 af anden sæson af Resident Alien her, der tager de kvindelige karakterer, og så sender dem ud på en girls' night. Så det er nærmest rent de kvindelige karakterer, der får lov til at overtage serien i en episode. Og det lyder en lille smule woke, når man sådan hører det. Det fungerer faktisk meget godt, og det er en super charmerende kvindelige karakter, der er i den her serie. Så går det op for en, hvor fordi for en stund, så skal vi ikke tage stilling til aliens og alt muligt andet halløjse, så skal vi bare tage stilling til de her kvinder og deres situation. Det fungerer faktisk vildt godt. Og derudover, så synes jeg også, at serien har fået styr på nogle af de karakterer, der var lidt problematiske i første sæson, for eksempel borgmesteren i byen, som var sådan lidt den her irriterende karakter med, han forstår ikke kvinder, altså, det har de sådan fået styr på i den her anden sæson, og det største problem med anden sæson af Resident Alien, det er, at nu er der faktisk så mange karakterer og så mange gode historiemuligheder, som serien har fået udviklet, at der nærmest ikke er plads til det hele. Og jeg tror også, det er derfor, de har lavet en længere anden sæson. Men altså, det er vist det, man kalder et luksusproblem. Hvis for meget historie og for mange gode karakterer er en series problem, så går det nok alt sammen. Så under omstændighed, jeg ser videre i Resident Alien Season 2, og det er super fedt. Den kommer, jeg tror, det er hver torsdag, de sender en ny episode, og så holder de så et break, og så vender de tilbage senere på sommeren. Så det er det. Men den kører videre i øjeblikket, den er jeg i gang med at se i øjeblikket. En anden serie, som jeg har set færdig, og som er slut med sin første sæson, og som er en lukket første sæson, og det er super fedt, det er Reacher på Amazon Prime. Og det er jo altså deres Amazon Primes Jack Reacher tv-serie. Jack Reacher er jo altså den figur, vi kender fra spillefilmene med Tom Cruise, og det er jo helt bogserie, jeg tror der er 24 bøger, eller meget der er skrevet af Lee Child. Og så var det, Tom Cruise, han filmatiserede 2 af bøgerne. Den første film var genial, den anden film var forfærdelig, og så kom der ikke noget mere ud af det. Og så var det altså, man tog en af de her, altså man tog konceptet med den her Jack Reacher karakter, og så lavede man det til en tv-serie i stedet for. Og så tog man altså et note fra alle seere og fans af bøgerne, der sad kiggede på Tom Cruise og tænkte, han ligner altså ikke Jack Reacher. Man tog den note, og så gjorde man noget ved det. Så man har hyret Alan Ritchson, som spiller Jack Reacher. Det er ham, man vil huske som Hawk i Titans tv-serien. Han var med i Blood Drive, hvor han var den her cop, der var super fed. Han er med i Ghost of War, som vi har anmeldt tidligere i kassen. Han er med i Hunger Games Catching Fire. Han er et stort brød, og det er altså også sådan, den her Jack Reacher-karakter blev beskrevet i bøgerne. Så det er derfor, folk brokkede sig over, at lille pjok til Tom Cruise, han ikke rigtig kunne ligne karakteren ordentligt, for Jack Reacher er beskrevet som et stort
sprød, der nærmest dårligt kan være i sit tøj, fordi han er så stor og så muskuløs. Og det er Alan Richardson, og han er fantastisk i den her rolle, og det er super godt. Altså igen, jeg kunne godt lide Jack Reacher-filmen med Tom Cruise, den første, men den her serie fungerer altså også skide godt. Man har simpelthen taget en af de her Jack Reacher-bøger, The Killing Floor, og så har man brugt den til den her første sæson, der spiller 8 episoder og er en lukket historie. Så næste sæson kan være en ny bog, man tager fat i. Og konceptet er jo simpelthen ganske simpelt. Jack Reacher, han ankommer til den her lille by, der hedder Margrave i Georgia, og så vil han nærmest øjeblikkeligt anklaget for mor og arresteret. Og så bliver han rodet ind i en sag om korruption i den her by, og der foregår noget skummelt, og han finder ud af, at hans bror var involveret i noget. Og det, der så udvikler sig, er sådan en lille detektivhistorie kombineret med hævnfilm. Så der er masser af scener, sådan regulær efterforskning, hvor man følger spor og prøver at stykke det her korruptionssag sammen, og så er der sådan kick-ass, hårdslående sekvenser, hvor Jack Reacher, han uddeler røvfuld og knækker folks arme og ben og alt muligt andet, og det er vildt fedt at se på. Det er sådan en god kombination. Der er en god balance i serien. Og okay, fair nok. Jeg tror måske godt, man kunne tage den her historie og skåre den ned til en spillefilm rent faktisk. Tror jeg ikke vil gøre noget. Men et eller andet sted, så kan jeg meget godt lide det her tempo, som Jack Reacher, eller Reacher-serien har. Det er ret behageligt. Det er faktisk en god udvikling, en godt tempo, der er over de her 8 episoder, og det er super breezy at se dem igennem. Det er super underholdende at se dem igennem. Og jeg håber, de laver flere. Det lyder som om, jeg tror, at så vidt jeg husker, har de allerede godkendt en sæson 2 med Alan Richardson igen. Og jeg kommer til at savne nogle af de karakterer, man ser i den her første sæson, for de kommer nok ikke med i anden sæson. Der er specielt en super cute babe, men hun er nok ikke med i næste sæson. Det er lidt ærgerligt, men under alle omstændigheder, så har vi de her 8 episoder med hende, så det er fint nok. Men det var faktisk positivt overrasket over Jack Reacher, eller bare Reacher TV-serien, som altså kan ses på Amazon Prime i øjeblikket. Det var et rundown af, hvad jeg har set af tv-serier her i den forgangne tid, så er der faktisk ikke mere på programmet. Jeg tjekker mine papirer her, så der er vel ikke andet at gøre tilbage, end at tage en lille pause og så se mod fremtiden. Now, I noticed a tendency for this program to get rather silly. Now, I do my best to keep things moving along, but I'm not having things getting silly. Those last two sketches I did got very silly indeed. And that last one about the beds was even sillier. Now, nobody likes a good laugh more than I do. Except perhaps my wife. And some of her friends. Oh yes. And Captain Johnson. Come to think of it, most people like a good laugh more than I do. But that's beside the point. Now, let's have a good, clean, healthy outdoor sketch. Get some air into your lungs. 10, 9, 8 and all that. Jamen, så nåede vi igennem endnu en episode af I Kassen Talks. Jeg vil gerne lige påpege, at oprindeligt var ideen med de her shows, at jeg kunne lave sådan små, hurtige, korte shows, der på sådan 2 kvarter måske, der kunne produceres på en dag, og så lige hurtigt være overstået, og så få noget filmnyheder ud, og så komme videre i programmet. Jeg ved ikke, hvordan de her episoder ender med at blive dobbelt så lange, og nogle gange 3 gange så lange som oprindelig hensigt, og nu tager det mig 3 fulde aftener at skrive og producere show. Det er, hvad der sker, når man har en podcast helt alene, og er den eneste i studiet, og der er ikke nogen, der siger nej til en. Så ender de her shows med at blive så lange. Deal with it. And so on, and so on, and so. Sådan er det. Inden vi slutter helt, så er det, vi lige skal kigge mod fremtiden. Som sagt, Big O Night, Oscar Night er 27.3. Søndag den 27.3. om natten mellem søndag og mandag, som det plejer at være. Og det betyder jo altså, at vi bliver nødt til at line op og lave den store Oscar-gennemgang på et eller andet tidspunkt midt i marts. Det er planen, sådan små 2 uger før den søndag der, hvor Oscar-showet bliver sendt. Det var mit håb at lave en gennemgang af alle kortfilmene igen, som jeg gjorde sidste år. Men fidusen er, at jeg mangler stadigvæk at skaffe 3 af dem. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg får tid til at se alle sammen, inden jeg skal lave det store gennemgangsshow. Så, I don't know. På nuværende tidspunkt, så kan det godt være, at alle kortfilmsnakken, det bliver simpelthen foldet ind i den store gennemgang, og så må vi bare tage det der. Jeg ved simpelthen ikke endnu. Det vil fremtiden vise. Så det. Når der dukker et show op i feedet, så ved man, om jeg har lavet et show om kortfilm eller ej. Sådan er det.
Plus endnu en ting, altså der nærmest mens jeg sidder og optager det her, så er der lige blevet annonceret SAG-vinder, ej det er et par dage siden, men vinderne af Screen Actors Guild er blevet annonceret, og der var en hel del overraskelser der, det når vi ikke at snakke om i det her show, så det tager vi også med i en stor gennemgang, hvor vi vurderer, hvem der har bedst vinderchance i de 23 kategorier, så kan vi snakke om SAG-vinderne der i den forbindelse, så sådan er det. Så hvis man undrer sig over, at jeg ikke har nævnt noget om det, så er det grunden til det. Jeg tror, det var det. Som sædvanligt, gå ind på ikassenshow.dk for at tjekke shownoterne til denne episode. Der er links til de diverse ting, jeg har snakket om. Der er liste over lydklip, og så er der også den berømte kontaktformular, som man kan sende en besked til mig med, og med noget ris og ros og forslag til fremtidige shows i kassen eller i kassen talks-formatet. Det skal man være velkommen til. Det var det hele for den her gang. Det var simpelthen det hele for det. Jeg har ikke mere stående på mit papir, så lad os bare slutte nu. Mit navn er David Bjerre. Du har lyttet til I Kassen Talks, og jeg har kun én ting tilbage at sige. A plague on both your houses! I like Dave. As a friend. He's cool. No, Dave is amazing. He's one of my best friends.